Hej og velkommen til Kysekro i Eventyrland. I dag vil jeg starte med at fortælle en lille gyserhistorie, som handler om en mand med meget stor evne. En meget stor og en meget farlig evne. Og den evne bestod af at dræbe knoer ved at putte deres horn ind i deres numser. Hej. Velkommen til Gæt en lort. Ej, filmer du? Ved du, hvor det er? Hvem er du? Simone fra din klasse. Som om jeg gider hjælpe dig. Altså. Jamen, det kan du ikke godt. Jeg ved godt, hvad jeg er, men nej, jeg gider nok ikke hjælpe jer, vel? Hvorfor? Fordi nogle taber. Latterlig. Jeg tror, jeg er liv. Lige måde fra en fjes. Lugter røv, fjes. Bludfjes, eller hvad siger du? Ud af fjes. Er du dør? Bare fordi du ikke må gå med Du godt. boller alle. Ja, du boller inden. Nej, det heller lige altså. Hej. Og du har det for mig, det der mormand. Prøv nu lige til stille. Og et hjerte. Prøv lige til stille. Jeg er bare skippe noget. Hvem er for fint noget? Hej og velkommen til Gudskelov, du kom. I dag... Ej, hvad er det klamt. Så går hun bare rundt barefod. Eller i hvert fald ben. Hvor er I så? Det er det. Og hvis I svarer rigtigt, kan I vinde 10.000 kroner. Det ved jeg først ikke, ved I? Nej, det er det. Ej, det ved jeg selv ikke. Okay, vi tror, spørg publikum. Det er jeres endelige bud. Altså, spørg publikum. Det er du. Okay. Publikum, vær klar tasserne i 6 sekunder fra nu. Okay, og det er jeres endelige bud. Der er det last på. Ja, okay, og så er det rigtig. Nu skal vi have nogle nye deltagere på scenen. Og til det har vi Peter Spejke, Esper Grundkjær og Putter Mikkel. Hej med jer. Dag. Hej. Vi har en masse spørgsmål, hvis vi kan få lov til at stille dem. Lige nu, det er dokumentar. Vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Okay. Hvad er dit problem, Anne? Mit problem er, at jeg er meget tyk. Jeg kan simpelthen ikke få nok af den. Jeg kan simpelthen ikke få nok af dem sammen.